Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi se på mit nye inventory, som jeg har købt for 6.000. Jeg har selvfølgelig solgt nogle andre ting og alt det der, men det forklarer jeg senere i videoen. Ja, jeg tænker bare at vi går i gang. Og til sidst, inden vi lige går i gang, til sidst, der er det jo, at vi ser skinsene ind i endgame, så jeg kan se, at jeg har dem på og alt det der. Så ja, jeg tænker bare at vi går i gang med at vise dem. Og jeg har kun købt en kniv og handsker og pistol og en AVP og sådan en her, du ved. Så kun 5 skins. Skulle faktisk også have købt den her og den her. Men det kan være næste eller næste video. Det bliver hvor jeg åbner 5 passes, hvis en lille spoiler. Hvor jeg åbner 5 passes eller 10 passes. Se om det er værd, og det så satser jeg rimelig meget på at få dem. Og hvis jeg ikke får dem, så ender jeg måske med at købe dem. Så ja. Så det er derfor jeg ikke har købt dem. Så og jeg har solgt det meste jeg havde. Nu har jeg kun det her. Men ja. Og I kan jo. Så jeg tænker bare at gå i gang. Så vi starter med den her. Og I kan jo gætte med derhjemme i stuerne og alt det der. Og derhjemme, jeg ved ikke hvor I ser den. Om I ser den på computer eller fjernsyn. Det er lige meget. Så kan I skrive i kommentaren om hvad den koster og alt det der. Så ja. Så her har vi den. Og til sidst der kan I se om det er en jeg tror vist det var en phase 1. Men det kan I se, for der kommer sådan en screenshot ind hvad der står og hvad den koster. Og her har vi standen 0,03. Så den, jeg vil sige det er en okay god stand. Og det her jeg har købt den til, det var det jeg kunne få den til er billigst. Så ja. Vi har den helt clean. Så hvis I skal nå at gætte, så fordi jeg afslører den ligesom nu, så må I pause videoen og så gætte hvad den er, eller bare se videre den. Det bestemmer I selv. Så prisen der kommer op på skærmen nu. Så kan I se det. Og jeg mener hvis den kostede 4.300 eller andet. Det er noget tid siden jeg har købt den. En lille uge siden. Men ja. Og så kan I jo skrive med Firat eller og helst lige skrive en kommentar. Altså hvis I gættede, så skriv inden I har set det. Så har vi handsker. Jeg synes personligt at de er ret fede, de her handsker. Det synes jeg sgu. Standen er her. Ikke noget vanvittigt. Det er bare handsker. Jeg har sådan at de, altså det er jo okay. Jeg synes det her det er en fin stand. Lige med den. De er lidt slidte. Det er fint. Jeg er lidt ligeglad. Så længe de er pæne og de ikke er alt for slidte. Men I kan jo enten trykke pause eller hvad I lige vil. Fordi prisen den kommer op på skærmen nu. Så kan I se den. Jeg mener de kostede 830 noget i den dur. Mener jeg hvis de kostede. Og ja. Så nu tænker jeg bare at vi går videre. Og inden vi lige går videre, så kommer der lige et screenshot op af her, hvor I kan se at jeg har købt det. Det man kan sige kvartering eller hvad man vil kalde det. Det kommer i hvert fald op lige nu. Men ja, jeg tænker bare at vi går videre til næste. Så har vi den her. Ikke den bedste stand, men heller ikke den dårligste. Også lige der omkring midt imellem. Så jeg synes det er okay. Altså. Og prisen den kommer op lige om lidt. Så hvis I lige skal nå at trykke pause eller hvad det er. Så prisen den kommer op nu. Så kan I se. Det er det koster. Jeg mener hvis den kostede de der 380 ish. Men den er jo steget, så den koster jo allerede 400-500 nu.
Men jeg skal tænke på, jeg tager pris for der, hvor jeg købte den. Jeg tager ikke pris for, den er værd nu. Fordi det er kun en uge siden, jeg købte den. Men nu er den nok de der 400 værd. Og så har vi, er vi pæn? Altså, jeg tænkte, altså du skal jo tænke på, når man har købt så dyre skins, så skal man også gå lidt ned. Så jeg kan afsløre så meget, at de her to, de er ikke de dyreste skins. Men jeg synes, den passede til handsken. Synes jeg jo rimelig meget, den gør. Eller noget. Så ja. Det var derfor, jeg købte den. Og her har vi standen. Altså, ikke noget af det helt vilde, heller ikke noget af det helt værste. Jeg vil sige igen en god middag, ikke? Og prisen den kommer op nu på hvad den koster. Så ja. Jeg mener hvis den kostede de der 100 kroner, 107-agtigt. Eller var det for 90 kroner? Jeg tror det faktisk havde bare 90 kroner jeg købte den for. Sådan noget der omkring. Og så har vi den sidste jeg har købt. Det er den her. Jeg synes sgu den er, altså i forhold til hvad den koster, synes jeg den er røvfed. Og den passer jo også, altså. Ved, lidt. Den lige sådan der. Ja, det så det ikke. Men standen er her. Fucking vanvittig stand, eller sådan okay god stand, factory new i hvert fald. Så ja. Jeg synes sgu den er fucking fed. I forhold til hvad den koster. Men prisen kommer op nu. Og jeg mener at den koster de der 26 kroner. I forhold til hvor god stand og hvor fed den er, synes jeg det er en vanvittig god pris. For sådan en god, eller sådan en pæn gun, synes jeg. Jeg synes den er i hvert fald meget fed. Til handskerne og det. Det var det. Så ja. Som sagt, så var det jo en lille spoiler til næste video, er jo at vi åbnede dem her. Jeg ved ikke om det bliver næste eller det næste video. Den kommer nok ud om de der to uger eller en uge. Jeg satser i hvert fald stærkt på at den er ude om 2 uger i hvert fald. Og som du kan se, så har jeg allerede købt et par passes før. Der fik jeg kun blå skins, så derfor tænker jeg 5 eller 10 passes nu vil jo øge chancen meget større. Men ja, det er hvad det er. Så jeg tænker bare, at vi hopper ind i endgame og ser skinsene på og alt det der. Så vi ses bare, når vi er derinde. Sådan der, så er vi inde i endgame, og her har vi sgu kniven. Altså helt vanvittigt, altså det er jo vanvittigt flot. Altså jeg synes, den er røvfed. Den er også ret pricey. Altså det vil jeg jo umiddelbart sige. Og handskerne her, som I kan se her, jeg synes de er røvfede. Så ja. Og så har vi pistolen her. Jeg synes også den er meget fed. Jeg synes den passer til det. Altså den passer jo ikke en til en. Jeg kunne da godt finde handsker der passer bedre. Og samme til kniven også. Handsker der passer bedre. Men i forhold til hvad handskerne koster. Altså når man køber en dyr kniv, så skal man jo også. Jeg plejer ikke at købe så dyre handsker. Så ja. Men jeg tænker da bare at vi hopper over på den anden side. Sådan der, så er vi over på den anden side. Og der kan vi lige vise den her først. Altså jeg synes jo personligt selv at den er bare mega fed. Kniven den kan jo de forskellige modes her. Den kan gøre sådan her, og så kan den gøre sådan her. Og så når man tager det frem sådan her, så kan den gøre sådan, eller den kan gøre sådan her lige om lidt.
Kommer lige om lidt. Det er ikke hver gang, den gør det. Der, så I det. Og hvis I ikke så det, så må I spole tilbage. Altså. Jeg synes, den er mega fed. Men videre til AVP'en. Den er lige her. Altså jeg synes også, den er meget fed. Altså i forhold til, at det er sådan nogle billige guns, altså så er det meget fed. Det vil jeg sige. Så ja. Sådan der, så er vi tilbage inde i lobbyen, eller hvad man kalder det. Som sagt, så må I huske at like og subscribe for at se mere af det content. Ja, for du ved, se mere af det content. Og om de der 2 uger, så kommer der en ny video ud, som der bliver en banger. Håber jeg da i hvert fald på. Så ja, bare husk at like og subscribe og skriv kommentarer. Hvad synes I om den her video? Var den for lang? Var den for kort? Var den spændende? Eller hvad? Eller bare, var den bare røvkedelig? Eller bare... Hvad synes I? Skriv det. Alt det der. Og hvis I ikke tror mig, så skriv bare send Steam-link, så skal jeg nok sende det. Altså hvis I ikke tror på mig. Eller bare søg på mit navn her. Så kommer det frem, at jeg har det. Altså hvis I vil. Hvis folk ikke... Der er jo nogen, de tror, du bruger et eller andet. Så ja. Det må vi bare gøre. Og så må I jo ses vi om en uge igen.